Hey, nu vil vi vise jer, hvordan at man kan adskille DNA fra en organisme. Yes. Og først så starter vi med et løg, og vi skærer det her løg op. Og vi putter det ned i blenderen for at skille cellerne, for at splitte dem op. Yes. Og det gør vi sammen med 200 ml koldt demineraliseret vand og en 8. af en teskefuld salt. Vi vil nu måle 200 ml demineraliseret vand op. Yes. Vi stikker alt demineraliseret vand op i blenderen. Det her skal nemlig blive til en løgsuppe. Vi putter så en 8. af en teskefuld salt ned i, og det er fordi, at det senere i forsøget skal hjælpe med at holde DNA'et sammen. Så skal vi vil blende den i 5 sekunder. Nu har vi lavet en løgsuppe. Og det her er så vores løgsuppe indtil videre. Som I kan se, er der mange store klumper. Og derfor hælder vi det ned igennem et filter her. Den der. Okay. Ned i et filter. Det gør vi så lige indtil det er filtreret helt. Vi har snydt lidt. Nå. Gid vi havde. Hvad er klokken? Og det er helt saftet af. Vi har nu fået en, jeg kommer lige over og viser, en tynd suppe med det her løg, men jeg ved ikke, om man kan se det på kameraet, men det er sådan lidt grønt i det. Fordi vi vil gerne putte noget sæbevin. At vi gerne putter cirka en halv teskefuld eller sådan noget i. Ja, og vi gør det for at nedbryde cellemembranerne. Vi kan komme ind til DNA'et. Det her i. Sådan. Så skal vi røre lige så stille rundt i det. Det skal lige blandes selvfølgelig. Så skal det stå i en 5-10 minutter. Vores løgsuppe har nu stået i en 5-10 minutter. Og er nu klar til at blive hældt på sådan et reagensglas her. Og nu tager vi så sådan noget enzymer. Enzymer her. Vi putter enzymerne i for at skille proteinerne fra DNA'et. Så putter vi et par dråber i den første. Vi skal røre meget stille i vores blandinger, for at vi ikke ødelægger DNA'et. Vi skal så hælde noget kold sprit. Vi har puttet noget kold alkoholsprit i det her reagensglas, og det har vi, fordi at alkoholen nedbryder alt andet end vores DNA, så derfor vil DNA'et komme til at ligge, hvor vandet og alkoholen det skiller. Alkoholen vil nemlig ligge så oven på den her løgsuppe. Ja, der er noget her. Det er det. Kan vi se det? Vi er ikke sikre på, om I kan se det, men der er en meget lille mængde hvid masse lige omkring her, som vi vil se, om vi kan få rullet op på den her pind. Jeg er ikke sikker på, om vi kan. Der er en meget lille mængde DNA lige her. Hej, jeg hedder Oline. Hej, jeg hedder Maria. Og vi er Oscar! Vi har nu vist jer, hvordan man tager gener ud af en organisme. Og nu vil vi bruge den metode til at tage et gen ud og modificere det. Så vi kan lave vores perfekte baby. Herovre på briksen har vi en baby, som vi gerne vil genmodificere. Først tager vi nogle gener ud af vores baby. Og herefter vil vi gå over og redigere dem i vores supercomputer. Nu vil vi så modificere generne. Vi har nu modificeret babyens gener, så nu vil dens hår vokse hurtigere.
Nu vil vi så sprøjte de modificerede gener ind i babyen. Yay, det var en hus! Det var en succes! Wow! Ej, hvor fantastisk. Det blev til en rigtig baby.